Og her sidder jeg så, Max Christiansen, i gang med at dissekere en bussemand. Max, pinlig 2. Og det er så min mor. Hun er kendt med i pinlig opførsel. Hvad så, Max? Har Max problemer? Skal du ikke sige, at jeg kom i sommer på mig? Vi har ikke været på sommerferie siden 2007. Familiehøjskole. Vi siger ja tak. Nej tak. Men hun er jo tosset. Ja, hun er såret, Max. Det er noget andet. Pointen med familie, det er, at der er nogen, der forstyrrer en. Jeg skal tisse. Nej, du skal ikke. Jo, jeg skal. Så tis i kanden, altså. Du er i Jylland, Max. Du må det hele. Come on. Kunne du tænke dig at prøve at tage et billede med min? Ja, hvad? Hende pigen derovre. Hvad er I lavet? Ingenting, og det var slet ikke farligt. Nej, Janne! Der er stadig intet nyt i sagen om den 56-årige Max, som fortsat ikke aner, hvad han skal bruge sit liv til. Helt ærligt, Max. Hvad har du gang i? Er du blevet totalt vanvittig, mand? Det er det verdensklasse, det der. Tissemænd der, og tissekoner her. Ah! Skal jeg vide dig en drink? Du ligner en gin tonic. Den meste ondskab her i verden, den er skabt af ulykkelig kærlighed til det gode. De fleste mennesker vil gerne det gode. Hvad kan jeg så gøre for, at vi kan blive venner igen? Det ved jeg ikke. Vi bliver politianmeldte, hvis vi ikke får ordnet det i ødelag i går aften. Nu skal jeg se dig noget, du. Max Pinlig 2 i biograferne fra den 7. april. I kan godt glæde jer. Sådan.